Lige en sidste solnedgang fra Cozumel and the dog. Ja, det sidste herfra skulle lige være The Love True Mermaid. Back to Bangkok. Sadasti House. Rambutan Street. Det var der jeg var for 5-6 uger siden. Og se en fin udsigt jeg har fået der. Det er altså bare i orden. 3 dage før vi går Kambodja. Always be in the front. Jeg er gået 3 km op fra King Power af. Wow, det er varmt. Red Bull undervejs. 40 baht for den her tur, det er jo... Og jeg skal langt. Vi er ved kaj nummer 3, og jeg skal op til kaj nummer 13. ท่าเรือต่อไปไอคอนสยามไอคอนสยามสำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ Jeg er ude på en walkabout. Ja, vi må dukke hovedet. Nå, mens jeg sad på restauranten og spiste Morning Glory, så bookede jeg lige det her hotel, til når jeg kommer tilbage fra Siem Reap, så skal der bo lige her. 6-7.000 baht for 5 dage. Ved du hvad? Jeg tror, det er et godt valg. Det var en god restaurant. Jeg var lige inde i receptionen og tale med dem. Jeg tror, det er et godt valg. Back to Bangkok. Hotel Shasha. Og hernede har vi Julegade. Jeg troede, jeg var ved at blive bortført i en taxa i Kambodja. Der var en anden mand, der dukkede op. Hans ven. Det var den mærkelige vej. Jeg blev sgu ikke rigtig tryg ved det. Og han ville ikke rigtig fortælle mig på Maps, hvor den der airport den var. Jeg kunne ikke lige finde den. Nå, men jeg er da sluppet med livet i behold indtil videre. For heaven's sake, now we're looking at a chance to make a break. About to turn the ship the end, the same next stage. I wanna stick around while I get my shit. Let's do it. Everybody, let's try. Everybody, let's so bad. Dance until the jailhouse rock. Dance till the jailhouse rock. Dance till the jailhouse rock. Dance till the jailhouse rock. Ja, Hotel
Shasha her, det er på 2 sider. Vi sidder lige og venter på en boldtaxa, kommer om 8 minutter. Vi skal på floatingmarkedet. Der fandt jeg Song Klong Floating Market. Ja, den minder om Live and Let Die, Roger Moore, 1977. Det var en god James Bond. 1973 var det. Vrimler med kæmpe fisk. Det er da helt vildt. Ja, det er da ikke et turiststed, jeg lige har fundet her. Der er ikke en eneste. Ja, udover mig altså. Hold da magle. Så er vi de døde her, hva'? Tak skal du ellers have. Ja, det ser mere rigtigt ud, det jeg har fundet nu her. 7 minutter derfra. Ja, hvis man tænker på at gå til frisøren, så kan man da gøre det i de omgivelser her. Wow, så har vi jernbanen deroppe. Og så er det simpelthen partoner flyder rundt på. Der er et eller andet båd derovre. Ja, det lykkedes mig. 1 time og 20 minutter. 5 minutter bag. Det er okay.
Så er der pitstop på 20 minutter. Nu kommer der ikke stå for de der kyllingeben der. 60 baht. Okay. You one by one? Ja. One by. We're on the road again. Kommet i en taxa til monument, Rabat 6. monument, Lumpini Park, in the middle of the skylines. På vej over i den næste park. Ja, varmen den er så på hjertet på. Ja, man er simpelthen i gang. Man har lavet en gang cykelsti mellem de to parker. Ja, inspirationen kunne være kommet fra København måske. Wow, what a view. Det er måske et netværk, der stiger op i toppen her. Ja, det var meine Freunde fra Düsseldorf. Markus, the painter. And I said to him, I will take a look for you and put it on YouTube so you can watch it if you shall go here. And I think it's a very good experience. It's something I've never seen before. Wow. Her lille park hedder så Ben Shakichi. Wow. Det er så surrealistisk det her. En anden verden altså. Wow. Puha, pitstop. Jeg ved ikke, green tea har jeg fået fat i. Jeg har også prøvet det.